Konsekvensen er jo, at en hel masse, der er kommet til skade, og som før ville have fået anerkendt deres arbejdsskader i arbejdsskadesystemet, de ikke længere får det. Når arbejdsskadesystemet, det er ligesom delt op i to dele. Anerkendelse, og så er der en, der hedder erstatning. Og der er det sådan, at arbejdsskademyndigheden træffer to afgørelser i en arbejdsskadesag. Først tager de stilling til, om de kan anerkende det, altså om man er kommet til skade på arbejde, og bagefter træffer de en afgørelse om erstatning. Og det er altså ude på den her del, højesteretsdommen handler om. For det handler om, er du overhovedet kommet til skade? Og hvis man ikke får det anerkendt som en skade, så kommer man ikke ind i erstatningsdelen herover. Der gælder en særlig regel, der hedder paragraf 12 styk 2 i arbejdsskadesystemet, som betyder, at hvis man først er kommet til skade, så skal der ses med milde øjne på, hvad for nogle følger det har haft. Forstået på den måde, at hvis man kan vise, at man fx ikke længere kan arbejde, så skal man med paragraf 12 styk 2 gå ud fra, at det er på grund af skaden. Problemet med højesteretsdommen er, at der er en hel masse, der aldrig kommer herind. Altså man kan foretage en hårdere vurdering på den her side af arbejdsskadesagen. Det er i virkeligheden det, der er det grundlæggende problem med den højesteretsdom.